Jamen, jeg forventer mig, at når de en dag kommer ud den anden ende af i folkeskolen, det er, at de ikke er sådan nogle små robotter. Altså, at de er klar over, at verden er ikke sådan bare sort og hvidt. At de kommer ud og er nogle hele mennesker. Og selvfølgelig også, at de er fagligt dygtige. Det er jo klart. Bedste lærer, man skal tænke på, det er nok dem, som er i stand til at tage børnene med ud, også fra skolen, altså at kunne undervise udendørs. Det synes jeg faktisk er rigtig vigtigt, at man også bryder det vanemæssige inden døre. Det er noget, som jeg selv husker tilbage på som min egen barndom, som nogle gode oplevelser. Jeg synes, de er gode til hele tiden at omstille sig. Altså, at der er nye, der bliver hele tiden nye krav til lærere. Altså, det ændrer sig hele tiden, og der er de dygtige, synes jeg, til at tage fat i, hvad der nu er oppe i tiden. På trods af de begrænsede ressourcer, der faktisk er ude i folkeskolen nogle dage, så opnår man mange ting. Altså, mange skoler er jo fuldstændig nedslidte, og alligevel så formår mange lærere at få noget godt ud af det. For eksempel min egen datters klasse, som jo gik i en problemklasse, hvor der var masser af problemer år efter år. Og det var den lærer, som havde den, blev ved med at kæmpe for klassen. Altså, hun gav ikke op, hun smed ikke håndklæde i ring og sagde, jamen jeg orker ikke det her, jeg finder mig en ny skole eller en ny klasse. Ja, hun blev ved med at kæmpe for at få den her klasse til at fungere, og det lykkedes også. Altså, ja, det synes jeg, det er sådan en ting, som jeg husker tilbage og bukker mig i støvet for.